I starten af det vi kalder for vikingetiden, fra ca. 800 til 1050, var der utvivlsomt konger i Danmark, da man kan læse sig frem til det i frankiske og saksiske kilder. Men de første konger, der er benævnt i danske kilder, er Gorm den Gamle og Harald Blåtand. Og det er dem, vi vil snakke om i dag. Gorm den Gamle var en dansk konge, som regerede for Jelling i midten af 900-tallet. Han har næppe været konge over hele Danmark, men snarere over Jylland og Sønderjylland. Han regnes ofte for at være den første konge i kongerækken. Det skyldes, at han er den første konge, der nævnes i de gamle danske kilder, nærmere betegnet de 2 runesten i Jelling. Det var kong Gorm den Gamle, der rejste den lille Jellingsten. På den står der, næsten direkte oversat: Gorm konge gjorde døde minder disse efter Tyre sin kone Danmarks båd. Han ærer altså sin afdøde kone Tyre, Danebod. Stenen er også den ældst bevarede danske kilde, hvor navnet Danmark nævnes i skriftlig sammenhæng. Desuden lavede Gorm den Gamle en stor skibsformet stensætning, også til minde om dronning Tyre. Det antages, at Gorm ved sin død blev begravet i gravkammeret i den nordlige gravhøj i Jelling. Senere blev han overflyttet til en grav i kirken. Harald Blåtand, også kaldet Harald den Gode, var søn af Gorm den Gamle og Tyre Danebod. Han var konge i Danmark formentlig fra 940'erne til 986. Hans fødeår kendes ikke. Modsat sin fader var Harald den Gode velvilligt indstillet over for de kristne. I året 948, under den tyske kejser Otto den Stores tid, ærkebiskop af Hamborg 3 biskopper til at virke i Danmark. Harald må have regeret det år, da det næppe er tænkeligt, at det kunne ske med Gorms hadske indstilling til de kristne. Senere, i 1966, kom Popo til Danmark, som var en kristen mand, der ville overbevise danerne om kristendommens stærke styrke. Han valgte at bære jernbyrde ved at tage en glødende jernhandske på hånden, uden at få nogen sår. Dette gjorde han foran vidnesbyrd, og dette overbeviste imidlertid Harald Blåtand om, at kristendommen var vejen. Så han valgte at døbe sig. Harald udtrykker også sin respekt for kristendommen på den Jellingsten han har, eller den runesten han har rejst, som for det første egentlig hædrer hans forældre Gorm og Tyre for at have samlet Danmark under et navn, men også hædrer kristendommen ved et afbildet Jesus på et af dens sider. På A-siden af den store Jellingsten står der skrevet med runer: Harald konge bød gøre, kumler disse efter Gorm fader sin, og efter Tyre moder sin, den Harald, som sig vandt Danmark, al og Norge, og danerne gjorde kristne. Han er altså sine forældre, og forklarer, at han har gjort danerne kristne. På B-siden af den store Jellingsten er der illustreret, hvad forskerne mener er Midgårdsormen, der kæmper med et slags fabeldyr, som for eksempel kunne være en løve med skarpe kløer. På C-siden, hvor han snor sig omkring livstræet. Det er et triumferende illustration af Jesus i forhold til de lidende illustrationer, man ser senere. Han er altså en sejrende konge, og ikke en lidende konge. Kongemagten.
Mange store bygværker og ganske omfattende udmøntninger vidner således om et bredspektret forsøg på styrkelse af kongemagten, men han blev dræbt ved et oprør. Det står imidlertid klart, at kongen var rigets militære leder og også den politiske leder i forhold til udlandske herskere og udlændinge i Danmark, for eksempel missionærer og købmænd. Vi kan altså udlede, at kongemagten i vikingetiden spillede en central rolle, specielt for Danmarks tilblivelse og dets fremgang på det finansielle og diplomatiske område. De sørgede simpelthen for, at Danmark blev en del af Europa og en verden i fremgang.